Grøn energi betragtes af de fleste som vedvarende energi. Energiformer, som ved energiproduktion ikke udleder CO2. Grøn energi betragtes derfor som sol- og vindenergi, bioenergi og geotermi. Set i forhold til kul, gas og olie som fossile brændstoffer. Hvor grøn din strøm er, afhænger af hvilken udbyder du har, men grundlæggende er det den samme strøm, vi får leveret til vores stikkontakt, da vi har et fælles elnet. I Danmark kan vi ikke producere al den strøm, som vi skal bruge hele tiden. Derfor indkøber vi strøm fra andre lande, for eksempel Sverige og Tyskland. Hvad der producerer strømmen varierer derfor dag for dag. For eksempel havde vi en rekord i 2019, hvor vi havde et døgn, hvor al strøm var produceret fra vindmøller. Men da vi også indkøber strømmen fra andre lande, kan vi også have strøm, der er produceret af f.eks. brunkul eller atomkraft. Den mest grønne opvarmningsform er den, som ved energiproduktion ikke udleder CO2. Varmepumper, der kører på grøn strøm, vil derfor betragtes som værende en grøn energiform. Vores fjernvarmeselskaber er også godt på vej med at nærme sig at være CO2-neutrale. Og modsat har vi i den anden ende kul, olie og gas. Hvis du gør din bolig grøn, skal du grundlæggende tænke på to ting. Elproduktion og varme. Er det muligt at producere din egen el, enten i form af solceller eller i nogle tilfælde en mindre vindmølle? Og kan den el også bruges til opvarmning i form af en varmepump, jamen så har man ligesom en god mulighed for at være selvforsynende. Bor du i etageejendom, kan det være lidt sværere at blive helt selvforsynende, da man er mange om at beslutte, hvis der for eksempel skal montere solceller på taget. I Danmark har vi forpligtet os til at være CO2-neutrale i 2050. Derfor er det noget, der fylder dagsordenen meget. Men det er heldigvis også noget, der bliver investeret og udviklet rigtig meget i. Rundt omkring ser vi solcelleparker blive opført, og der er snak om udvidelse af vindmølleparker. Og på opvarmningssiden ser vi, at antallet af varmepumper er stigende. Så vi er ikke helt i mål, men vi er godt på vej.